Hey og velkommen. Som vi alle sammen har prøvet nu, så er I problemer med at installere GCC og få det til at køre jeres C-kode. Her kan I se alle de her forskellige add-ons, I skal hente. Jeg vil foreslå, at I har dem alle sammen. Vi kommer til at bruge dem alle sammen også. Når I så har hentet dem, så kan I egentlig se, at I får sådan en playbutton heroppe. Alle får den. Alle skulle helst gerne have den. Der kan I så få den til at køre ved at trykke Ctrl-Alt-N. Så får I vide hernede, at I kan egentlig ikke køre den. Fordi at GCC er ikke recognized, som en internal eller external command. Og det er simpelthen fordi I faktisk ikke har hentet GCC compileren. Det gør I så ved at gå ind på det link, der ligger i guldkorn. Jeg vil også komme til at lægge det her i beskrivelsen af videoen. Hvor I så går ind, I henter selvfølgelig Visual Studio Code, I henter jeres add-ons, som vi har linket. Så skal I klikke på jeres link. Når I klikker på den her, så kommer den op, hvis I har Google Chrome eller lignende, op i den her. Så kan I klikke på den, og så åbner den op. Så kommer I ind i Setup, hvor I trykker næste. Så er det vigtigt, at den ligger i C, så helt yderst. Så lad være med at røre ved den, hvis I ikke har virkelig forstyr på det. Trykker I næste en gang til. Så kan I se her, at den unpacker alle komponenterne. Det her, det gør den så lidt over tid. I kan se, hvad det er, præcis den gør. Så vi tager lige her og venter lidt. Det tager ikke super lang tid. Imens I gør det, så kan I faktisk se, at nu har vi downloadet den, eller er i gang med at downloade den. Så kan I se, at vi kører installeren. Vi er i gang med at komme ind, og vi kører boksen. Lige nu så venter vi faktisk på, at vi kan komme i gang med step nummer 3. Så hvis vi går tilbage til den, så vil se, at vi er halvvejs nu. Her der skal vi bare lige sidde og vente lige så stille. Der er ikke så meget, vi kan gøre her. Det er bare at slappe af, sidde tilbage og vente. Lad være med at begynde at klikke rundt på alt muligt, fordi at, programmet går ind og bruger jeres C-drev. Lad være med at have alt muligt til at køre, der kan ske fejl og så videre. Så kan I se her, nu kommer I ud til Completing the MySys 2 Setup. Så skal I lade være med at klikke den her af, den skal være tændt, så der er et lille fluemærke. Trykker I Start, kommer den her op. Det vigtige med den her, det er, at I tager herinde i terminalen, kan I se, det er det den siger, så tager vi den her, trykker Ctrl-C eller højre klik og kopier. Så skal vi tilbage til den her. Herinde, der kan I ikke Ctrl-V tingene ind. Der sker ingenting. I får ikke noget ud af det. Så hvis I højreklikker i stedet for, og trykker Paste, og så trykker I Enter, så skal vi lige give den lidt tid, så kommer I ind til alt det her. Alt det her, det skal I bare trykke Enter til. Så hernede spørger der, om vi vil fortsætte, og selvfølgelig vil vi det. Så vi skriver Y, det er lige meget, om vi skriver stort eller lille Y. Igen, så kan I se her nu, at den installerer alle de her pakker, og I kan se her, at der er 58 af dem i alt. Så I skal simpelthen bare sidde lige og vente lidt her igen. Og I kan lige så stille følge med, hvis I har lyst. I kan også forstørre dem sådan her, om der trækker den ud. Men uanset hvad, så vil den lige så stille være sådan her. Så tjekker den på, om alting er korrekt, og den ikke har installeret noget fejl, så smider den dem op. Og til sidst tjekker den for conflicts, og så begynder den at installere dem alle sammen. Og vi kan se, det tager også lidt længere tid, eller tager lidt tid i forhold til, og det er alt efter, hvor stærk jeres computer er, hvor stor den er, og hvor god den er. Så ikke at det tager lidt lang tid at installere, det vil det, og det er okay. Og her er der, I skal bare lade det stå. I skal simpelthen ikke gøre noget. Så vi venter bare lige så stille. I kan se, den henter en masse forskellige ting. GCC ligger heroppe for eksempel. I får også noget til noget Python og så videre. Alle de er relativt gode her, og I skal bare acceptere, at I får dem. De fylder ikke særlig meget. Så hvis I har problemer med plads, så må I jo begynde at afinstallere spil eller lignende, I har på computeren. Og her så kan I se her nu, så opdaterer den vores folder. Og det er fint. Jamen, hvis vi så går tilbage nu, så kan vi faktisk se, at
Vi har selvfølgelig trykket enter, og ja, deroppe der skulle vi trykke enter. Næste, der skulle vi skrive Y og trykke ja. Så kan vi se, at nu skal vi faktisk add vores path til vores environment variables. Her der kommer det til at være lidt forskelligt fra den ene person til den anden. Men enten så hedder det miljø, system miljø. Hvis jeg kunne stave til det, miljø. Og så vil den komme op her, hvis I har det på dansk. Og ellers, så hvis I har det på engelsk, så kan I bare skrive env, og så kommer den op. Den skal se sådan her ud, og så skal vi ned og klikke på den her miljøvariabler. Så skal I ind i jeres path, den dobbeltklikker I på, så får I den her op. Så skal I ned i jeres stifinder, eller File Explorer. Åbner den op, så kommer I ind, enten til den her, eller til den her op. Så hvis I går tilbage, så klikker I på jeres computer, eller min PC. Gå ind, og så ser I har den, der hedder MySys64. Klikker I på den. Her der skal I så ind på den, der hedder Mining W64, fordi alle, der har 64 system, skal bruge den. Hvis I har et 32 system, hvilket I ikke skal tænke på, for det er der ikke ret mange, der har. Så medmindre du ved, at det er et 32 bit system, din computer kører på, så skal I have den, der hedder 32, og det er præcis det samme. Så der vil det så være 32 og ind i bin. Men vi bruger 64, og det har den faktisk også installeret for os, så alle tingene ligger herinde. Alt det her, det er det, vi kan gøre, der hedder import og så videre. Når du gør include, så ligger de faktisk herinde. Det er alt sammen include-filer. Det er alle de filer, hvor I kan lave printf, scanf og så videre. De ligger alle sammen herinde. Og der er nogle forskellige også i folders og så videre. Nå. Vi fandt jo ud af, at vi skulle ind i det, der hedder bin. Så klikker I herover. Det er vigtigt, I klikker herover, ikke på den her, men herover. Så kan I igen Ctrl-C. Så går I tilbage ind til jeres Edit Environment. Trykker ny. Ctrl-V. Herind så har I den, så trykker I Enter. Så skal den gerne se sådan her ud, eller lignende. Og så trykker I OK, OK, OK. Nu har I så sat jeres path på jeres MySystem her. Så nu kan vi gå ind og se, okay, jamen, vi skal egentlig lige tjekke, om det virker. Så vi tager den første her igen, Ctrl-C for at kopiere, højre klik, paste, og så Enter. Og den kan ikke se den. Så en af grundene til, at den ikke kan se den, det er, at I skal måske lukke jeres Visual Studio, og så skal I åbne op igen. MySys, og så ned på 64'eren hernede. Og højre klik igen, paste, enter, og nu kan I se gcc.exe, så har I nogle filer her, og den fortæller dig, hvad version det er, copyright, hvornår det er. Det samme kan I gøre med den, der hedder G++. Hvis vi højre klikker og paster den ind, det her det er som det ser ud, hvis man kommer til at trykke Ctrl-V. Så hvis vi lige prøver at paste den ind, smider den ind, så kan vi se, nu har vi G++. Så kan vi se igen, samme version, og så videre. Så ved vi, at det her det er installeret korrekt. Hvis vi så går ind i vores Visual Studio Code, og så åbner en ny her. I mit tilfælde, så har jeg åbnet mappen, der hedder kode. Det gør I ved at åbne en folder, eller lave en ny folder. Når I så gør det, så kan I klikke herop og skrive tutorial eller test. Så længe I husker at skrive .c til sidst, så er det en C-fil. Hvis I vil have en C++, så er det CPP. I kan se det lille ikon herude ændrer sig alt efter, om det er en C eller en C++. Så hvis vi så går ind i vores C-fil nu, jamen, så skulle man tro, at vi bare kan trykke lige her. Bum! Og så skulle den gerne køre. Så kan vi jo se, om den kan. Og så siger den, at GCC ikke eksisterer her. I skal ikke være bange for, at den siger. I kan se, der er forkert og så videre. Hvis I går herop og trykker pil ned, og så trykker I compile, så venter vi lige lidt. Så kan vi se, at vi har faktisk endnu et problem. Ups, sådan der. Og hvis vi compiler med en debug, så får vi den her op i stedet for. Den her, der kan I faktisk se, hvad den vælger som default. Vi vil selvfølgelig gerne have vores default til at være vores rigtige compiler. Så vi venter lidt her. Og så kan vi se, den byggede faktisk noget her. Så nu kommer den med alt det her. Så hvis vi lige slapper lidt af først, så kan vi se her, at compiler kit may be present in this directory. Jamen, vil vi gerne have, at den executer og scanner, om tingene er i den her, jamen det vil vi egentlig godt.
Vil vi gerne have, at vi kan konfigurere projektet kode? Jamen, det gør ikke så meget, om vi gør det ja eller nej. Jeg vælger ja i det her tilfælde, så kan vi se, at vi får den her op. Okay. Jamen, vi har egentlig ikke gjort noget. Vi har ikke lyst til egentlig at have en CMake list. Jamen, så lader vi være med det. Så spørger den her, om vi vil gerne have, at den gør det med det samme, vi åbner. Og så siger vi nej. Hvis vi så går tilbage her til nu, kan vi se, at vi får en exe-fil, og vi har vores tutorial. Vi får intet vores output, men vi får til gengæld en settings og en task. Så herinde, der kan vi se, at vores type, det er CPP build, label det er C eller C++, men den bruger GCC exe, som vi kan se i vores path her. Det var den path, vi var inde og sætte ind i vores system environment. Og det er også den, vi gerne skulle have til at se her i terminalen, hvor vi kan se, at den henter den fra den. Så det vigtige er, at I tjekker, fordi vi vil jo egentlig gerne have, at den skriver det her. Mange folk vil gerne have, at den popper ud, men det kommer jeg ikke til at dække her. Det eneste, vi skal huske, det er, at hver gang vi kan køre den i debug, eller vi kan køre den som kode. Hvis vi kører den normalt, så vil den komme sådan her, og debug, så vil den faktisk gå ind og sætte os herind til. Her det kræver, at vi kreerer en launch-fil. Det er der mange af jer, der har kommet til at gøre, dengang vi arbejdede med Arduino. Men i vores tilfælde, der gør vi det slet ikke her. Så vi vælger egentlig bare, vi vil gerne bare have den til at køre, hver gang vi trykker, jamen så starter den og skriver hello world. Bum. Og fordi vi har returned 0, jamen så slutter den med det samme. Og vi får jo vores lille outprint her. Det var egentlig det eneste, I skal huske at gøre. Håber det hjælper. C++ er det samme. I skal stadigvæk huske heroppe. Så skal I debug eller køre den, og så vil den vælge den. Så skal I bare vælge, at det skal være den samme som før, fordi I kunne se, at det var C eller C++.